Vi har i den her sommers kartofler set noget, vi ikke plejer at se så voldsomt, som det har været i år. Nemlig, at kartoflerne inden for ganske, ganske kort tid har taget voldsomt af i næringsstofbalance. Og det har ført til, at der er mange marker, der måske lidt hurtigere, end man havde håbet, er løbet tør for næringsstoffer. Og det kan føre til mange ting, men en af tingene, som man kan se på de planter her, det er en parcel, som bevidst er underforsynet med kalium. Lige pludselig, så kan den ikke mere, så står den fuldstændig af, mens parcellen bag ved mig her har fået normal gødskning. Og det viser bare, at det med, om kartoflerne gror for tidligt af eller ej, blandt andet også styres af næringsstofferne. Og det fører så også til, at vi lige skal sætte fokus på, at i den kommende tid bliver der jo rigtig mange kartofler, der skal høstes. Og det gælder både spise, lægge og proces og stivelseskartofler. Og noget af det, der er ekstra grund til lige at sætte fokus på, det er, at vi i år jo har haft regn en stor del af tiden, ligesom nu på mine briller. Og det gør, at sygdomme, som blandt andet bakterierøde, men også skimmel, lettere bliver et problem i kartoflerne, altså i knoldene. Så når vi kommer til høst, så skal vi passe på at være ekstra omhyggelig med at tørre kartoflerne og så videre, hvordan opbevaring skal være, at beluftning og så videre, hvordan kugler, eventuelle kugler bliver placeret, så der kan komme luft til. Vi skal virkelig have fokus på, at kartoflerne kan have sværere ved at holde sig, end de plejer at have, på grund af de forhold, vi har haft i år. Det er vigtigt.